Velkommen til tredje del af Lysvigs tale med formand for Dansk Samling, Morten Nusgaard Jensen. Morten Nusgaard er historiker, du er også gymnasielærer, og det vi skal tale om i det her afsnit, det er Dansk Samlings syn på asyl- og indvandringspolitikken. Kan du kort beskrive den for os? Ja, indvandring, når jeg siger indvandring, så mener jeg både asylsøger, indvandrer og øvrigt. Indvandring fra tredje verdenslande skal standses. Fra ikke-vestlige lande, tredje verdenslande. Det skal de. Hvis man så spørger mig, skal det så være 0 de næste 50 år? Det er ikke det, jeg siger. Det kan da godt være, at vi, hvis Novo Nordisk kommer og siger, at de har 5 knalddygtige indiske biokemikere, så er vi nok til at tale med, hvis de ikke kan skaffe dem andet sted. Men den skal, som det fuldstændig klare udgangspunkt, standses helt efter 33 års ansvarsløs politik, nemlig siden den liberale udlændingelov af 1983. Så det er det. Hvad er der så galt med den her indvandring fra MENA-landet? Der er det galt ved den, at den kulturelt er en katastrofe. Den fremmedgør danskere i eget land, europæere, de mange forskellige europæiske folk i deres hjemland, og det gør den særligt for dem, der har det sværest. Det er nemlig dem, der ikke kan vælge bopæl selv. Det vil sige, at det begynder ud i det sociale boligbyggerier, breder sig det mere og mere. Det vil sige, at den danske for mange af dem på overførselsindkomst, de er for længst blevet ramt, for de har kun de sociale boligbyggerier at bo i. Stor del af arbejderklassen er blevet ramt, stor del af den lavere middelklasse er blevet ramt. For hvert år, der går det her sådan op i systemet, og flere og flere påvirkes af det. Det er kulturelt fremmedgørelse i eget lokalområde. Det er faktisk en temmelig stor... Der vil jeg sådan politisk hæve det, Morten Nusgaard, at ja, det er rigtigt. Det er arbejderklassen og de svage stillede, der bliver ramt af indvandringspolitik. Det giver næsten sig selv, det du gik for spejlet. Men hvis jeg nu hævder, at tingene vil regulere sig selv, forstået på den måde, når det her rammer middelklassen, så vil der komme en sociologisk eller en politisk reaktion, fuldstændig tak, at vi inden for fysik kender Newtons tredje lov. Hver reaktion, vi mødt, er det så stor og modsatrettet reaktion, så vil den her reaktion komme af sig selv. Altså, at vi møder ikke nogen dansk samling for, at vores politikere reagerer, om ikke andet så er selvom. Ja. Jamen, ved du hvad, jeg er faktisk ikke så uenig med dig, og det kan jeg sagtens sige uden at være illoyal over for det parti, jeg er formand for. På den måde forstået, at det er jo ikke så venstrefløjen hævder, at alting er diskurs, at alting er i tale til. Der er faktisk en virkelig virkelighed derude for. Og derfor vil de her ting sætte sig med igennem. Det er også derfor, vi ser indvandringskrigspartier vokse voldsomt, vil jeg nærmest kalde det, i Europa i disse år. Ja, og Lykketoft. Lykketoft. Fuldstændig rigtigt. I går var det sågar, ja, ude at sige, at det går ikke, Europa kan ikke blive ved. Mette Frederiksen har jo tydeligvis også skiftet, har indset, at for eksempel velfærdsstaten bryder simpelthen sammen rent økonomisk, hvis det her fortsætter. Men det er et meget interessant skifte faktisk i toppen af Socialdemokratiet. Der er masser og så videre nede på gulvet, ikke? Men det er et interessant skifte. Så det er helt oplagt. Men det ændrer ikke ved, altså jeg tror også, jeg ser sådan lidt, mit eget historiesyn er lidt det, at der er meget struktur i historien, forstået på den måde, at nogle gange er der, sker tingene, og selv en Søren Krav, der har kæmpet i årtier og gjort det fantastisk fremragende, var op imod ekstremt stærke kræfter, da han begyndte i 80'erne. Men nu er det indhentet til politiet. Ja, det er præcis det, jeg mener. Virkeligheden havde ikke ramt dem endnu. Kan vi så ikke sige, at den virkelighed også indhenter Dansk Samling, forstået på den måde, at de etablerede partier, allerede nu Socialdemokratiet, men også de borgerlige, altså, de pludselig bliver nødt til at indføre den politik, som du så gerne vil have. Jo, men der vil jeg så for det første sige, indtil videre går det værre og værre. Det er rigtigt, at der er kommet nogle erkendelser hos dem, men det ændrer jo intet ved, at tilstrømningen har været så stor som aldrig før, og at under den nuværende borgerlige regering er der kommet 70% flere, end der gjorde i det sidste år under Helle Thorning-Schmidts regering. Så lige præcis der kan man roligt sige, hvad kunne lille Danmark gøre, når vi jo faktisk de facto er svinebundet, både konventioner og vores medlemskab i EU. Hvad kunne Lykke gøre med den her? Det er ikke nok. Der er andre konventioner for at være i stand til at dæmme op for den her strøm. Der er over 400 millioner mennesker i de her lande, som gerne vil herop til. Europa, hvilket man jo ikke kan bebrejde. Indrigsministeren, som vi faktisk var ude, direkte sige, at den synes hun, man skulle se meget nøje på. Ja. For hvis man ophæver det, altså, så har man meget mere rådret over at styre sin egen. Det må man synes. Det kan man kun give til Suisse med i. Du har fået den ret.
i det øjeblik, man opsiger FN's flygtningskonvention, så vil der simpelthen komme nogle følgevirkninger, der gør, at man faktisk også er nødt til at udtræde, for ellers vil man jo med det samme få en dom imod sig ved den europæiske menneskerettighedsdomstol, der ligger under Europarådet. Ja. Så det var fuldstændig ret, det er man nødt til. Det er der ikke nogen tvivl om. Som sagerne står, kan man ikke længere omfortolke. Den flygtningskonvention har i dag har fået en fortolkning, der aldrig var tiltænkt, men som er så langt ude, så langt fra virkeligheden, så man må udtræde. Jeg tror, det du henviser til, det er 83 fortolkninger. Ja, det er det lige præcis. Kan du ganske kort forklare det? Det er meget interessant, fordi det kun er 33 år siden. Før 1983, der fortolkede man flygtningekonventionen på den måde, at det alene var statens ret til at give asyl. Det var statens ret. Det var ikke individets ret til under bestemte og bestemte retskrav at få asyl. Og det gør jo hele verden til forskel. Det betød jo, at man kunne afvise spontan asylsøgere. Men de havde ikke retskrav. Nej, det er ikke noget retskrav. Kan man ikke sige nu, at med den aftale, som Merkel har lavet med Erdogan i Tyskland osv., at man de facto er nået tilbage til det på et eller andet, måske, rent pragmatisk, at det er staten i dag, og ikke individet. Altså aftaler generelt med Tyrkiet, mener jeg simpelthen er en ulykke, det må jeg sige. Ja. Det er så åbenlyst, at de et griner hele vejen hen til banken. To jo øvrigt har lavet en aftale for, hvad det er. Hver gang de tager en tilbage, så skal vi tage en, og så er dem, der sidder i lejre osv. Men rationalet kan dem godt følge, og du har faktisk ret i, at det er lidt interessant. Ikke? Fordi de har jo også, jeg har sagt, råbt og skrevet mange af de humanitære organisationer osv., og sagt, at det er en skandale, den der aftale osv. Så det er interessant, og det viser selvfølgelig, at vi nærmer os mere og mere. Vi ikke kalder det afgørelsens time, for igen er det jo en proces, men vi nærmer os mere og mere der, hvor virkeligheden er ved at ramme og slå hårdt. Ikke? Men at lave aftaler med Tyrkiet, det er altså ikke noget, jeg kan anbefale. Det kan jeg ikke forstå. Det jeg ikke forstår, jeg stiller faktisk Pernille Vermund det samme spørgsmål. Det kan være, at du kan gøre mig klogere, fordi vi var lige forvirret, Pernille Vermund og jeg. Okay. Det er, at vi har en regering, hvor regeringslederen og øvrigt ledende medlemmer af regeringen, finansminister Klaus Nielsen og øvrigt også arbejdsministeren og beskæftigelsesministeren, alle sammen med både siger, at det er uholdbart for Danmark, hvis flygtningestrømmen fortsætter i 2016. Samtidig siger de samme mennesker, at vi kan forvente 100.000, men faktisk 200.000 med familiesamkøringer frem til 2020. Hvad foregår der? Jamen det er surrealistisk. Det er helt sort, det med det, der er der foregår. Og det viser jo noget om, på den ene side, at de åbenbart hundeangste for at være politisk ukorrekte på dansk, og dermed også på europæisk plan. På den anden side kan de godt se det. Det er også det skifte, Socialdemokraternes ledelse har taget. De kan godt se, at den velfærdsstat, de er i høj grad kreatøren bag, simpelthen vil blive lagt i ruiner ad over, fordi BNP per indbygger, som er helt afgørende for jer, og så videre vil falde. Og det samme ved Venstre-regeringen også. Altså, jeg kan ikke sige andet, end deres handlingslammelse er altså noget niveau, selv jeg faktisk havde lidt svært ved at tro på, før denne her kæmpe strøm begyndte i september sidste år. Hvad tror du rent faktisk, de vil lave her? Hvad er der sker til tiltaget på næste halvår? Har du nogen anelse? Nå, du mener for nu og et halvt år frem? Ja, jeg tror, de vil lade stå til. De vil lave de her stramninger på økonomien osv. Det er rent symbol. Ja, altså, som jeg sagde lige før, der er 400 millioner mennesker. Ja, præcis. Om få måneder, det er faktisk, vi optager her den 2. maj, det er dejligt at være udenfor. Om ganske få måneder, om ikke uger, så burde det formentlig løs igen. Hvad kommer til at ske? Jeg tror ikke, jeg kan simpelthen ikke se for mig, desværre, at Blå Blok flertal, Socialdemokraterne, vil tage sig sammen og gøre noget. Altså, det er det rystende, men der kan jo risikere at komme, lad os bare sige 30.000 i år. Altså, det kan der jo sagt, der kom 22.000 sidste år, tror jeg det var, asylsøger. Godt kom 30.000 i år, måske endda endnu flere, hvad ved jeg. Og de vil få lov at komme, det vil de altså. Men altså, det er klart, der vil ske det, og jeg synes, det er helt fortvivlende. Det er en form for elendighedsteori. Ikke? Det er da muligt, at det er det, der skal til for, at partier som Nye Borgerlige og Dansk Samling får hen til sidst at komme tilstrækkeligt bredt ud til at blive opdaget og så videre. Og, nu fremskriver jeg tid lidt. Ja. Vi har prøvet de her, det lykkes ikke Blå Blok, og det gør det ikke, at stoppe de her svar. Dansk Samling og Nye Borgerlige ryger begge to ind, eller et af jer ryger ind med 10-12 mandater. Og I får rent faktisk på grund af den parlamentariske situation også faktisk flertal til at kunne bestemme ting. Ja. Hvad skal der rent faktisk ske med de migranter, flygtninge, asylansøgere? Kan det være, der vil, som kommer her til Danmark? Er det hjem igen, eller hvad skal der ske? Helt principielt, og det er vores politik. Alle, der er kommet siden begyndelsen af september, tager en lige lidt i etaper her. Alle, der er kommet siden begyndelsen af september, skal simpelthen have at vide, at de kommer hjem.
det skal ske, når det er sikkert. Selv i Syrien, hvis du borgerkrigen står på et tidspunkt, de skal hjælpe alle som en simpelthen. Det er helt, helt uacceptabelt, det der er sket, siden strømmen for alvor begyndte. Så må vi se, hvad gør vi så, når vi har fået rent faktisk danset den ikke-vestlige indvandring? Det er jo noget med for eksempel at stramme, hvad hedder retspolitikken, ganske gevaldigt. Det vil sige, at man ikke er statsborger, selv ved lave grad af kriminalitet, man kunne forestille sig med 3 måneders ubetinget eller mere fængsel, så er det ud. Simpelthen. Det er ud. Altså, det skal ikke stå. Hvis man, nu tager vi altså første etape, dem som er kommet her i den sidste tid, Ja, der bliver ikke givet asyl til nogen. Folk, som har dansk statsborgerskab eller opholdsret. Ja, for det er opholdsret, fordi der skal vi jo sige, husk at skelne imellem dem, der alene har opholdstilladelse, og dem, der så har fået statsborgerskabet. Ja. Det, man skal gøre, som man først og fremmest skal gøre, jeg kan ikke huske, jeg tror, at tallet er cirka halvdelen af det ikke-vestlige Danmark har et statsborgerskab. Det er højst det. Det er muligt, det kun er 40%, der er lige lidt usikker. Jamen, der skal man gøre det, jeg kalder det massive repatrieringer, altså hjemsendelser på frivillig basis. Og jeg insisterer, at ukrainer hjemme. Det har jeg været ude for før. Men nej, men altså, så vil jeg godt lige prøve at forsvare det. Det har aldrig reelt været forsøgt. Man har nogle fuldstændig latterlige beløb, man tilbyder nemlig. Lad os nu sige, at man tilbyder 50.000 eller sådan noget. Lad os nu sige, at man tilbyder 1 million kroner. Det er ikke noget urealistisk beløb i forhold til den danske statskasse. 100.000 ville være lige noget. Det kan jo sige, at det har vi ikke slukket på. Altså. Ja, det er helt klart. Ja, jeg får klokker. For ellers kunne jeg godt sige, god for. Ja, lige præcis. Og det er også, det kan jeg sige, at det var forudsætning. Det var trin 1 nemlig. Ikke? Ja. Og dem der stadigvæk, der er kommet siden september, glem det. De får ingen kroner. De skal simpelthen hjemsendes. Okay. Og det er sikkert også flere, der er kommet ind og så videre, for det her kommer ind på lang tid. Og en pose penge til de folk, som er utilpasset deroppe. Det gælder ikke folk, der har begået straffelovsord. Nej, skal det ikke have 1 million for... Nej, det skal det ikke, men du har stadigvæk problemet. Man kan ikke hjemsende folk, der har statsborgerskab, men det er tvær, og de har fået det som voksne. Så skal de have strid, så skal de simpelthen fratages deres statsborgerskab. Er du derimod født med statsborgerskab, så er man altså så er man på lige fod. Det er man. Ja. Det er indfødsret. Og problemet, Jeppe, er jo, der er 2 ting, der samlet går ind for helt, helt overordnet. Det er demokrati og retsstat. Du går altså på kompromis med retsstaten, hvis man begynder at fratage statsborgerskabet med magt fra folk, der i øvrigt ikke har begået kriminalitet. Og jeg mener altså i den grad, at det er... Skal have og læg mærke til, at 1 million kroner, det vil jo være 5-10 millioner, altså en faktor 5-10 i købekraft og så videre, men vil rent faktisk gøre folk særdeles velhavende. Det var faktisk oprindeligt Enoch Powell, der i sin berømte skorstreg berygtede Brother in Blood, 68, siger det her. De har aldrig været forsøgt, sagde han allerede dengang for 48 år siden. Ja. Det er det, vi skal gøre nu. Stands yderligere tilstrømning. Tilskynde til mest mulig udstrømning eller altså genbosættelse. Enoch Powell, hvis I ikke har set den tale, man findes ikke i sin fulde ret, det er fuldstændig enestående tale, men det må vi tale af på den. Man er jo nærmest profil. Ja, det må man jo sige. Så er altså repatriering frivillig i det omfang, det lader sig gøre, for folk med opholdstilladelse og folk, som begår kriminalitet, måske helt til 3 måneders ubetinget, ud af kapitlet. Ja, hvis de ikke har statsborgerskab, så ud. Så ud af kapitlet. Der er jo rimelig hårde. Ja, det er også nok sige, at vi er en hårde ende. Umenneskeligt måske lige fra. Det vil der være formentlig med det nuværende politiske klima, selvom nogle ting har ændret sig til det bedre i forhold til, hvordan vi taler om det her, og vi har kendt nogle problemer. Men det er da klart, at det nuværende politiske klima stadig på mange måder er så politisk korrekt. Medieverden blandt stadigvæk en række partier inden Folketinget, at jo nu, det er jo nogle af de ord, de tager i brug, fordi de ikke har nogle gode argumenter for, hvad det ellers skal gøre med en situation, der er helt uholdbar. Men altså stadigvæk må man bare sige, hvis ikke man er dansk statsborgerskab, og man forbryder sig mod landets love, så har det altså været standard indtil 83. Jeg kan garantere for, det var lige præcis det, man gjorde indtil 83 år, der skulle nemlig ikke særlig meget kriminalitet til, så var det ud af landet, fordi man tog jo vare på de mennesker, der havde virkelige bindinger til landet, og lad os bare sige, i form nemlig af statsborgerskabet, og så er det jo rent faktisk stadig det store flertal heldigvis, der har rødder tilbage meget, meget længe i det her land, ikke? Og har det egentlige, hvad skal vi sige, første fødselsret, kan det gerne det for min skyld, ikke? Men det er jo indlysende, at i alle grupper vil jeg godt lige understrege, men når vi kender alle sammen Nasser Carter, man kan nævne andre eksempler, Farshad Kholghi og så videre, det er da indlysende, der i alle grupper er en vis andel, der kan, lad os bare kalde, assimilere sig til dansk kultur. Jo. Det synes jeg er helt oplagt. Så det der, altså, der skal man lade være med at fixere, mener jeg, på at sige, at de skal ud alle sammen. Det skal man ikke. For det første år, altså går man i strid med ret, man i strid med retsstaten. For det andet er det simpelthen en kendskab. Selvfølgelig er der nogen, der kan assimilere sig. Og vidderlig. Men det brine, hvor du husker, viser os jo, at desværre, at et bekymrende flertal af de folk, som er kommet fra, har især islamisk kultur, er desværre et eksempel. Politikere har nu mange af dem helt i 30 år sagt,
integration, og nu skal vi forbedre integration. Og der er det jo sådan nogle, som, altså jeg er jo sådan helt normalt, jeg tænker bare, hvorfor i alverden tror man på, at man kan lave noget, som er kikset igen og igen og igen og igen? Hvad er det for tvivlformular, de har den her gang? Jamen, det er forrygende, fordi jeg har godt bemærket, at jeg har nemlig også tænkt mig over det der. Fordi der er jo stadigvæk politikere, også i de store partier, der stadigvæk siger, at selvfølgelig kan det lade sig gøre, og det vil komme stille og roligt. Det er helt forrygende, det er helt abstraheret for virkeligheden. Men hvis du skal tælle deres sag, det lykkes i min familie, de kommer fra Østeuropa, der plejer dem selv. Ja, jeg ved, hvor det meget fint, men mistaget. Ja, det må man sige. Jamen, altså, danske jøder har jo altid været en modelminoritet, må jeg sige det, sådan en rollemodel. Hvorfor kan det så ikke lykkes for andre? Kom med en kulturel ballast, og man ved det jo også, for de amerikanske jøder klarer sig fantastisk af det allerede. Jo, men det er også, at jøderne, vietnamesere, ungarere, der er meget store forskel. Polakker, hvad er det, der gør, at... Jamen, der er ingen tvivl om, og der er så får jeg næsten lyst til at nævne det her med klankultur. Altså, klankultur er stærkt uforenelig generelt set med vestlige lande. Det må man sige. Det er simpelthen to forskellige måder at være på. Jeg har altid sådan, det kan man sige, du tilhører den gruppe, som folk kalder islamkritikere. Mm. Men faktisk mindre religiøst betonet. Mm. Altså jeg har sagt, at der findes tre skoler, hvis man skal sige det meget om firkantet. Nu kan vi til som er. Der findes, skal man sige, Lars Hedegaard, eller hvad hedder det, Kammer, skolen, som er meget fokuseret på den religiøse forklaring. Ja. Så findes der Pillekov og Jespersen skolen. Mm. På det er faktisk lidt derind, som peger meget på klag og stammekultur. Og så findes der, skal man sige, den Estrafløjen, som siger, det er, skal man sige, de her socioøkonomiske år, der er skyld i, at den her manglende integration. Jeg vil jo så hævde, at forklaringsmodellen er, ja, i alle tre ret, alle tre skoler. Alle tre spiller ind. Men jeg er nok mest i midtergruppen. Altså, det vil jeg godt sige. Det er nogle udmærkede generaliseringer, og vi skal jo nødt til nogle gange at finde nogle mønstre i det, også der, hvor jeg står og andre. Du ser ikke et problem som islam som religion, altså i Danmark? Det gør jeg. Det må jeg sige. Altså, jeg vil sige det sådan, fordi vi får altid at vide af såkaldte islameksperter, at religionen skal fortolkes. Det er fuldstændig rigtigt. Det skal alle tekster. Det er meget, meget banalt at sige. Ikke? Det er indlysende, at der i Koranen, uden at jeg faktisk aldrig læst den systematisk, at der er et potentiale for at læse ting, som kan anvendes på en meget ubehagelig måde. Det er fuldstændig banalt. Altså, det er simpelthen, men vi har nye testamente, for nu netop at tage det gamle testamente, og noget mere blodtørst i den imellem. Absolut. Nye testamente sat over for Koranen. Altså, det er altså meget banalt, at man kan simpelthen ikke finde samme slags gods, tankegods, ammunition osv. i nye testamente, som man kan i Koranen. Så jo, det har da noget at sige. Det er da helt indlysende. Men jeg synes det personligt, at det der med klanstrukturerne bliver desværre sådan lidt glemt. Det er ikke så gerne om meget på den gruppe. Du får det, hvis du stiller alle dine gæster. Ja. Det er en lakmusprøve. Mm-hmm. Det er spændende. Er vestlig kultur overlegen? Er islamisk kultur overlegen? Nej. Jeg er faktisk relativist, hvad det angår. Forstået på den måde, at jeg vil ikke blande mig i, hvordan afrikanske, mellemøstlige, nordafrikanske, asiatiske kulturer lever og har det med hinanden. Jeg kan sagtens sige, at jeg har ikke lyst til at være nogle af de steder, men nu er jeg jo altså også vesterlænding, ikke? Det vil sige, at jeg er jo bare uenig med dig. Jeg synes, det ved jeg ikke med dig. Men vestlige kultur er forbandet vidt i året. Jeg plejer altid at stille folk til det spørgsmål, om det du har hørt. Ja. Og altså, hvis de nu skulle flytte til en anden kultur, det skal de ikke. Jamen, så er der heller ikke en af kristne kultur, ikke? Nej, men det er klart, nu presser du mig, fordi hvis vi nu skulle lege det tankeeksperiment, så vil jeg da også nok, om det skal være uden for den vestlige verden, går jeg ud fra. Så det er ikke godt nok, jeg siger USA eller Canada. Nej, det tænker jeg. Singapore. Ja, præcis. Ikke? Så vil jeg jo Singapore. Jeg skulle lige til at komme med en anden. Ja, det gør jeg, det må jeg sige. Okay, det var da befriende. Men det er også rigtigt. Det er en meget interessant diskussion, jeg har haft med flere. Nogle er enige med mig. Der er bestemt også dem, der ikke er enige med mig, som jeg øvrigt er enige med om mange ting. Ja. Og jeg kan også godt sige, jeg kan godt høre deres argumenter. Ikke? Det er bare det er vigtigt at slå fast, at forskellige kulturer, det viser jo netop den her meget, meget lange historie, de fleste af dem jo har, simpelthen har forskellige værdisæt. Og jeg har lidt ondt ved at skulle være den, der kom. Jeg vil ikke tanke dem oven i hovedet i deres egne lande, så at sige, hvis du kan følge mig. Ikke? Jeg er sådan set i princippet ikke ligeglad med, hvordan det saudiarabiske styre bebærer sig. Jeg synes ikke, det er særlig behageligt at lytte til. Det vil jeg godt at vide noget om. Det er fuldstændig uacceptabelt at først når de er heroppe.
fordi så er det egentlig ikke overført. Jeg tror, jeg forstår din argumentation, som kører på, at i et afgrænset i et nationalt område, der skal vi ikke blande os til andre nationer. Præcis, ligesom vi ikke skriver demokratiprojekter i Irak og Libyen og sådan noget syn. Det giver jo en vis mening, derfor vil jeg stadigvæk mene, at hvis man har valget mellem at bo i en eller anden kultur, så vil man jo, altså hvad er bedst? Ja. At få 30 dages betinget fængsel for at stjæle pizza, fordi man er sulten eller må hugget hånden af. Det er jo ikke noget. Jeg kender også godt svaret på, hvad jeg synes er bedst. Det er det. Vi er tæt på at skulle til at runde af. Jeg vil lige sige til sikkert, at den samling er altså i fuld færd med at søge stiller. Så er det til. Og der gør man rent faktisk det. Der gør man det, man går ind på vores hjemmeside, dksamling.dk. Man kan også google den samling, den kommer op som det øverste. Så indtaster man sin mailadresse, det sker allerede, det kommer lige hovedet på en. Og så går der mellem 7 og 13 dage, så modtager man en mail fra Indrigsministeriet, som vi nemlig skal sende den til. Og der skal man klikke på linket, som forhåbentlig virker. Der har været store indkøringsvanskeligheder fra ministeriets side, de har selv indrømmet det. Så skal man klikke på linket, og ved hjælp af NemID. Meget vigtigt med det nemme idé, skal man bekræfte sin stillererklæring, så man stiller for den samling. Og så skal man være opmærksom på, at man kan kun være stiller for et parti. I en valgperiode. Og nu tror jeg, at vi skal dreje for den samling. Held og lykke. Det var en fornøjelse at tale med dig. Tak skal du have. Og vi ses igen. Ja, det gør vi. Tak.